Bylåsvej for børn og familier tilbyder vi nogle gange gruppeforløb til jer som familie. Da erfaring viser, at man via gruppeforløb kan lære meget. Det at møde andre i samme situation kan have en stor betydning for den enkelte. Det er en mulighed for at kunne spejle sig i andre med lignende problematikker og livsvilkår. Det kan både være inspirerende, og det kan skabe netværk. Måske for en stund, måske langvarigt. Man kan føle sig lidt alene. De andre børn i klassen har svært ved at forstå det, så det har været rart at møde nogen, som kan sætte sig ind i følelsen. Vi har både grupper, der henvender sig til børn, teenager, forældre og hele familien. Det kan være temaer som at være ung og have ADHD, eller være i en familie med en svær skilsmisse. Det har været rart at møde nogen, som forstår en på en anden måde end ens venner. Nogle gange står et gruppeforløb alene, og andre gange er det en del af en mere omfattende indsats. Gruppelederen har specialiseret viden om emnet, og det sikrer, at du som deltager får ny viden, og samtidig får mulighed for at dele erfaringer og stille spørgsmål, alt sammen i et rum, der er trygt for alle at være i. Vi er uddannet i flere manualbaserede og evidensbaserede gruppeforløb, hvilket betyder, at det er forløb, der er fastlagte, og som forskning har vist virker. Det har været en øjenåbner at lave de øvelser, vi har fået, og jeg har brugt mere tid til sådan at reflektere over det, der sker i vores familie. Vi udvikler også selv nye grupper, når vi møder familier med specifikke behov. Vi har eksempelvis udviklet et gruppeforløb for søskende til børn med diagnoser. Vi har også udviklet et gruppeforløb til yngre børn med uro og reguleringsvanskeligheder. Og vi har for nylig også udviklet et gruppeforløb til unge piger med fokus på ensomhed og usikkerhed. På vores hjemmeside kan du klikke dig ind og se, hvilke grupper vi aktuelt tilbyder. Og du kan læse mere om det konkrete indhold.